typer i mit ben. Hvad så? Nej. Ikke nu. Jeg har lige en ven her. Så var den der. 23 kilo ren guldskælder. Lille den også er. Nej. Det er den ikke. Kan jo ikke være der, begge to. Jeg kravler op til den. Nej, men du må hellere lige få den til at kravle op til dig. Prøv lige at se det der engang. Det er sat ned med det er kval, det der. Det er fedt. Og det der er fedt. Det. Ej, er det genialt det der, mand. Giga dårlig fighter lige nu. Og så er det her klare vand. Ja. Det er. Så kan man lige se, når den svømmer. Hvor er der lille. Se, der står en fisk. Lige nede foran dig. Nu skyder den vejer 23. Det er meget godt bud. Dårlig at sunder sig. Man er jo en gammel dame jo. Gammel mand måske. Så skal man jo lige ud. Prøv lige at dyrke det akvarievand der. Hej hej. Yes. Det var så 20'er nummer hvad? Hvad har vi fået nu? 5. 20'er? På 3 dages fiskeri. Hvad er det? 6. fisk her i eftermiddagsvej. Ja. Hål. Dårligt.